Jakob, det slutter 1-1 i Aarhus og et point til hver. En lidt dramatisk afslutning. Hvad er sådan fornemmelsen her bagefter? Altid det, der sker allersidst i en kamp, der lige fylder følelsesmæssigt. Og det er jo en skuffelse. Men man kan sige, at skuffelsen det er jo på baggrund af, at vi faktisk spiller en rigtig god kamp. Så det der lige på den kort bane er en skuffelse over at brænde en stor chance i mange minutter inde i tillægstiden, jamen den forsvinder hurtigt, fordi at hvis vi kigger på alt det, der går forud på præstationen, så er der rigtig, rigtig mange gode ting, og det må vi jo bare sige. Og det er også derfor, vi er ærgerlige nu jo, over vi ikke vinder kampen. Det er jo fordi, vi spiller en god kamp. Ja, hvad er det for nogle ting, du synes, vi løser godt med det? Jamen, vi skaber jo masser af afslutninger og kommer i boksen masser af gange. Vi har både stolpeskud på overlæg og også hele, altså holder dem for relativt, altså de har den store chance, de scorer på i første halvleg, men hvis vi lige ser bort fra det, så tror jeg, uden at være statistikmand udelukkende, så kan vi også se, at vi holder dem fra det helt store, i store dele af kampen, og det er jo god forudsætning for at vinde fodboldkamp, at det sker i den rigtige ende, og der synes jeg, vi gjorde en masse rigtige ting. Så på trods af, at vi er skuffet her i Aarhus med 1 point, så er du egentlig godt tilfreds med det, du så? Ja, det vil jeg sige, og så må vi også bare sige, at det jo siger vel også lidt om præstationen, at man står i Aarhus mod AGF og er skuffet over, at man ikke vinder. Så det synes jeg, det taler lidt for sig selv. Og så er Younes, der er den uheldige at brænde der til sidst. Hvordan sørger man for, at han kommer godt videre herfra? Ja, men i omklædningsrummet, der ville vi lave altså en kort evaluering, der måtte jeg jo bare starte med at rose ham for at spille en brandkamp. Altså han spiller jo en super god kamp, er jo konstant farlig og gør en masse gode ting, og det er jo det, der skal fylde, når han lige får det her rystet af sig. Og det skal han nok. Han er en stærk knægt, så det er jeg ikke bekymret for. Så han fik ros for en god præstation, og det er jo trods alt det, der skal tages med videre, fordi at enhver kan jo brænde strafspark. Det går bare ekstra nas, når det er langt ind i overtiden, og man kunne have været matchvinder. Og så slutter vi grundspillet i dag på en 7. plads. Nu venter der 10 kampe i det her slutspil. Hvordan synes du, vi står rustet frem mod det? Jamen, jeg synes, vi står klar til det på baggrund af en masse gode præstationer, en masse gode spil og nogle gode kampbilleder, altså, hvor vi et eller andet sted gør en masse ting rigtigt. Så det må imod væk være et godt afsæt i forhold til at gå ind til sådan noget og på baggrund af en dårlig stime, både resultatmæssigt og præstationsmæssigt. Og vi kommer jo faktisk på baggrund af nogle både gode præstationer og fornuftige resultater også. Så det vil jeg da imod væk helst gøre frem for det andet.